Sådan håndterer du en reklamation. For det første vil du få en besked i din indbakke om, at der er kommet en reklamation på det pågældende projekt. Der kan du vælge at trykke på besvar i e-mailen, men ellers vælge at logge ind på Inspectly, som du plejer. Det gør du ved hjælp af Company ID, som altid vil være 1855, dit brugernavn og dit password. Her vælger du det pågældende projekt, igen ved hjælp af søgning i feltet eller ud fra listen. Du går over i opgaver, reklamationer. Her kommer du til oversigten over de reklamationer, der er på det pågældende projekt. Her trykker du på den reklamation, det drejer sig om. Trykker åben. Nu kommer du ind på oversigten, som ligner den, du har, når du opretter en reklamation. Her kan du vælge handling. Du kan vælge at afvise den, hvis det ikke er en reklamation. Du kan vælge afvente udbedring. Og her får kunden eller opretteren besked om, at den enten er afvist eller afventer udbedring. Du kan også vælge at tilføje en kommentar. Du kan vælge at uploade noget dokumentation. Det kan være en tegning eller noget lignende. Og altid tryk opdater. Du kan også vælge at forespørge på en kommentar. Det vil sige, hvis du er i tvivl om det er en reklamation, så kan du sende en kommentar til en anden bruger på projektet. Det kan være produktionen. Du kan vælge at sende det på en mail til vedkommende. Når du trykker opdater, får den vedkommende i produktionen en besked om, at du har lavet en forespørgsel. Du kan også ændre placeringen, hvis det er nødvendigt. Du kan ændre elementnummer, hvis det ikke er det rigtige elementnummer. Du kan også vælge at beskrive fejltypen bedre eller uddybe den. Og derefter skal du vælge, hvilken en produktion, hvis det er en produktionsfejl, har lavet fejlen. Og det gør du selvfølgelig ud fra listen. Det kan også være, at det er en projekteringsfejl. Jamen så er det projektafdelingen, der skal have besked. Er det montagefejl, trykker du på montage, og montageafdelingen får besked om, at de har lavet en fejl. Jeg vælger det i produktionen i Pederstrup, der har lavet en fejl. Tidsforbrug har vi ikke noget at bruge til, den springer vi over. Jeg kan ændre status på deadline status, om det er en normal eller alt OK, eller om den haster. Jeg kan vælge, hvornår den skal være udbedret senest. Og jeg kan vælge ny ansvarlig. Lige i øjeblikket er det reklamationsafdelingen og produktionen, der er ansvarlig for den. Jeg kan også vælge, om det er en anden projektleder. Jeg kan vælge, om det er kunden, der er ansvarlig selv, osv. osv. Altid tryk gem ændringer. Og når du trykker gem ændringer, vil de pågældende personer, der er involveret, få en besked omkring, at der er ændringer i reklamationen. Det var det.